går bare i gang. Og nu skal du med øvelse 4. Det var... Følg mig. Følg mig. Ja. Rigtigt. Og husk at give ham lidt mere snor, end hvad han har nu. Og du går nu. Jeg tænker egentlig, at den går vel... Giver den også, hvad hedder det... Støder den, hvis det er, jeg bare holder den sådan her, og den bare kører? Ja, han kan mærke, hvis det er, han... ja, ja. Og i stedet for at hive i ham, så tager du en godbid inden for næsen og hiver ham op. Ja, lige præcis. Sådan der. Jamen, det sidder rigtig godt. Nu sidder det. Ja. Så går du bare i gang. Ja. Rigtigt. Prøv at du tager... ja, og så bruger du den der hånd. Og så giver ham endelig lidt mere snor. Og så skal du sænke farten meget mere. Ja, man kommer nemt til at gå for hurtigt, fordi man vil gerne følges med sin hund, men han skal lære det, han skal følge dig. Rigtigt. Og så prøv at sænke farten lidt mere. Jeg ved godt, det er svært. Sænke farten lidt mere. Rigtigt. Rigtigt. Og så kan du, når du så laver en hurtig vending, så nu. Hvis du kan mærke, du er ved at tabe ham, så laver du en hurtig vending væk. Rigtigt. Og en hurtig vending væk igen. Rigtigt. Sådan der. Bare giv ham mere snor. Og så sænker du lige farten lidt mere igen. Så lige om lidt. Så kan du lunde lidt. Og når du lunder, så er det rigtig vigtigt, at du har din overkrop helt stille. Fordi at hvis man er for løs i overkroppen, når man løber, så får man, så tænder det energierne i hunden. Og pas på, om ikke at gå og kigge på ham. Det er ham, der skal holde... Og det var godt, det var godt. Ja, super. Og prøv at lunde lidt. Hvor du løber lidt. Ja. Så laver du bare det samme, du gjorde, da du gik langsomt. Ja, rigtigt. Så klikker du. Ja. Det var godt. Sådan der. Husk at klikke, når der er han lige dutter dig. Rigtigt. Så kan du lige lave den der, hvor du bakker, løber og bakker, for ham til at sætte sig foran dig, så du arbejder lidt med ham. Hvor du vender dig om. Ja, rigtigt. Og så siger du, at han skal sætte sig. Så laver du takket. Ja. Det er fordi, du kom, der røg lidt krummer ud. Og så lader du bare som ingenting. At han bliver lige opmærksom, fordi der render børn ud på den anden side. Ja, man får varmen. Og så sætter lige ind i øvelse 1 igen. Rigtigt. Sådan, ja.